Godt højt OB-pres her. Dalsgaard fat i den. Har været meget involveret, Henrik Dalsgaard. Mulighed måske her. Silkeborg skal vi have en omstillingsmulighed. Har ikke haft held til det store Flinta. De togter, han har været. God aflevering til gengæld her fra Rigsgaard. Ørnskov går med på højre kanten. Kommer Flinta til igen. Ingenting i situationen her. Henrik Tømmer Pedersen mener, at han skal have sig et frispark. Han bliver underløbet af Rolf. Så er det ene minut i tillæg, som Kælet annoncerede gået. Og der får vi så ikke mere for en første halvleg, Poul, som slutter med 1-1. Ja, fint underholdende, chanceskabende spil for begge hold. Fremragende første halvleg. Og vi har selvfølgelig analyse og højdepunkter i pausen hos Tina Müller og Jesper Thyssen. Derude har vi problemer med. Til gengæld er vi gode på vores omstillinger. Vi har scoret mål, plus de har fået 2 advarsler på deres spilstopper, så vi skal udnytte endnu bedre i anden halvleg. Men hvad er det, I skal gøre også i anden halvleg mod det her bevægelige Silkeborg-spil? Jamen, vi skal være mere kompakte. Enten på den ene måde, enten skal vi straffe noget mere i deres bakkæde, eller skal vi stå mere kompakt, når de kommer på vores banehalvdel. Det skal vi forbedre. Tak for det.
så kan jeg sige... Velkommen tilbage her til Mascot Park, hvor vi har været vidne til en chancerig første halvleg, som også blev krydret med et par scoringer. Pausestillingen den er nemlig 1-1 mellem Silkeborg og OB. Jesper Thyssen, hvad er det for 2 mandskaber, vi har haft fornøjelsen af at se i dag? I hvert fald meget offensivt indstillet Silkeborg-mandskab fra de første 20-25 minutter, der vader de rundt i chancer og splitter fuldstændig OB's forsvar i atomer. Det er jo rigtig, rigtig flot fodbold. Og OB, hvad har vi set for dem? Jamen, som vi forventede, de har ikke været så kompakte, som vi har forventet, men de får lidt styr hen over midten af første halvleg, får de styr på tingene. Og jamen, de har været direkte i deres kontraspil, og de har brugt Dalsgaards hurtighed rigtig godt, og på den måde er det ikke overraskende, det de har leveret. Men forsvarsmæssigt, der troede de jo bedre indstillet. Men som du indikerer her, så kommer Silkeborg også bedst ud til første halvleg. De kommer også foran 1-0 med en scoring af Jesper Bæk. Ja, det er jo sådan en helt typisk angreb for Silkeborg. Dem havde de rigtig mange af egentlig utroligt, de kun har fået scoret et mål her. Lige på kanten offside, Jesper Bæk, men dukker op, og de har brug for, altså Tømmer, jamen han er 36 år, han kan ikke score så mange mål. Han har scoret 4 år i mål, og det mål i år, det synes jeg er flot. Her lige ved, vi ser Væler, at han hænger, der er ikke offside her. Men de er afhængige af, at Jesper Bæk og midtbanefolkene scorer nogle mål, og det gør Jesper Bæk flot her. Men nu nævner du Tømmer. Vi har alligevel set, at OB har haft forholdsvis svært ved at holde fast i Tømmer. Hvorfor? Ja. Jamen det er, fordi der er så meget bevægelse omkring ham. De 5, Jesper Bæk og så de 4 midtbanespillere, de bevæger sig rigtig, rigtig flot. Rigsgaard og Holt, som vores kommentatorer også var inde på, bevæger sig ind i banen og skaber overtalssituationer, og den bevægelse gør så, at de bliver nødt til at løsrive sig i forhold til Henrik Sømmer Pedersens rolle. Så får han nogle små rum at arbejde i, og så kan han holde dem væk med sin store krop. Så i det hele taget, de første 20-25 minutter, det var sådan en berusende angrebsfodbold. Inden kampen, der talte vi lige kort omkring Dalsgaard, at han manglede altså lige at være den her målscorer. Jeg ved ikke, om han har lyttet med. Nej, det var fint. Men han gik i hvert fald ind og scorede til 1-1. Ja, og det er jo sådan, Augustinusen ser, vi træder et skridt frem her, Helenius sender den ind over, så jamen, Dalsgaard med et rigtigt angribermål, Flinta, der ellers har spillet en fantastisk efterår, bliver fuldstændig tørret på Dalsgaards løb. Og det fortæller altså, at det er altså mellem Holst og Flinta, 2 af de stærkeste defensive spillere i Superligaen, at han kommer frem til en scoring, og det synes jeg er rigtig flot, og det klæder ham rigtig godt at få scoret mål. Ja, men ikke også OB-lejren er ganske tilfreds med at komme på 1-1. Vi har i hvert fald talt med assistenttræner Allan Kuhn for kort tid siden. Allan Kuhn, hvordan vurderer du jeres indsats i første 45? Jeg synes, vores start er meget dårlig. De første 10 minutter, der spiller de rundt om os, hvor vi har problemer i venstre side. De stiller rigtig mange mænd derude, der har vi problemer med. Til gengæld er vi gode på vores omstillinger. Vi har scoret mål, plus de har fået 2 advarsler på deres midtstopper, så det skal udnytte endnu bedre i anden halvleg. Men hvad er det, I skal gøre også i anden halvleg mod det her